Okay, nu prøver vi simpelthen lige at kigge lidt på, hvad trigonometriske funktioner det er. I dag, der tager vi simpelthen udgangspunkt i den funktion, der hedder f er x lige med sinus til x. Det er altså den funktion, vi tager udgangspunkt i i dag. Okay, så nu skal vi simpelthen have fundet ud af, før det er, at vi kan begynde at plotte den her ind i sådan en koordinatsystem, så er vi simpelthen nødt til at kigge lidt på noget, der hedder enhedscirklen. Det har jeg også lavet en video om før, og den kommer der til at lægge et link til lige heroppe i øverste højre hjørne. Og den synes jeg virkelig, I burde gå tilbage og se, hvis det er, I ikke har hørt om enhedscirklen før. Men i hvert fald, sådan lige meget kort, så enhedscirklen, prøver vi at tegne en cirka lige cirkel her. Med den. Okay. Det vi så vil komme frem til her, det er, at når vi tager sinus til x, så først, så har vi, når det er sinus til x, så går vi ud fra y-aksen her. Fordi det her, at det egentlig er y-aksen, det er også den, der ligesom beskriver sinus. Så hvis vi nu har sinus til 0, så vil vi egentlig ligge hernede. Og derfor så vil sinus også være 0. Så på den måde, vi starter ligesom med at få lavet nogle punkter nu her, fordi så kan vi plotte den ind på netsystemet bagefter. Så hvis vi nu siger, at det er 0 her til at starte med, så vil vi også have, at vores første værdi, den er 0. Så den starter altså i 0,0. Okay. Så det næste, jeg vil gøre, det er at så gå op her, til når det er, at den er helt heroppe i toppen. Det vi vil opleve, at den er deroppe, det er simpelthen, at, og nu bliver det måske lidt crazy, men der har vi 0,5. Nu sætter du bare lidt punktum i stedet for. Så vil den være 1. Okay. Og nu skal jeg nok lige forklare, hvad det er, det her det kommer af. Det kommer faktisk af, hvordan det er, vi regner omkredsen af en cirkel. Jeg ved ikke, om I kender funktionen for, eller hvad hedder det, formen for at regne omkredsen. Den hedder O er lige med, det er bare lidt pi, for jeg kan ikke lave tegnet. Så det er pi gange 2 gange r. Det, der er specielt ved en enhedscirkel, det er, at den har en radius på 1. Den hedder egentlig pi gange 2 gange 1. Det vil altså sige, at vi har en omkreds på 2 pi. Ja. Og det er også derfor, at jeg siger, at når det er, vi er gået kvartvejs rundt, så er vi gået en halv pi rundt. Jeg synes bare ikke, jeg havde plads til at lige skrive en halv pi der. Men så når det er, vi kommer herom på den anden side, altså herom til igen, så vil vi jo så være gået 1 pi rundt, fordi vi er gået halvvejs rundt af den her cirkel, der er 2 pi hele vejen rundt. Så hvis vi nu siger, at den er 1 pi her, så vil vi så ramme 0 igen. Fordi der kan I godt se, på y-aksen, så her, når vi kommer herud, så er vi egentlig 0 op ad y-aksen. Men så kan vi så også ramme 1,5 pi. Og der vil vi så ramme hernede. Og det kan I jo godt se, det er minus 1. Ja. Men lad os da så lige prøve at tegne den her ind. Nu har vi prøvet at lave nogle punkter. Jeg har jo bare gået efter sinusfunktionen i dag. Men hvis vi nu prøver lige at lave koordinatsystem her. Det her det er en halv pi, hel pi. Sådan der. Så ved vi jo, at den skal starte i 0,0. Så lige herinde den starter. Så ved en halv pi, der skal vi op på 1. Det er 1 det heroppe, minus 1 det hernede. Den skal så gå herop, og så skal den gå ned igen. Nu må I lige bære over med mig, at jeg ikke er så god til at tegne. Så går vi så ned til minus 1. Det er fordi nu har jeg har gjort det lidt hurtigt her, fordi vi har allerede taget 0,0. Så har vi taget en halv pi her. Der er den i 1. Så har vi taget, at i 1 pi, der skal den være på 0. I halvanden pi, der skal den så være på minus 1. Og så skal den så være på 0 igen. Og for at det ikke skal være løgn, så den her, den vil faktisk fortsætte.
Og det er også det, vi kalder en periodisk funktion. Det er simpelthen fordi, at det er ikke ligesom en for eksempel lineær funktion, hvor den bare fortsætter opad eller nedad. Den her, den vil fortsætte med at lave de her svingninger. Og det er også det, vi kalder harmoniske svingninger, som det er, vi kan snakke om i en af de næste videoer. Men i bund og grund, så er der faktisk ikke rigtig mere til den her. Men jeg håber i hvert fald, I kunne bruge det til noget. Og endelig husk, hvis det er, I ikke har alt for godt styr på det her med enhedscirklerne, eller enhedscirklen, så endelig hop tilbage og tjek min video ud omkring enhedscirklen. Der snakker jeg meget mere om det. Så vil jeg bare sige tak, fordi I så med, og så håber jeg, I vil se med på den næste video. Endelig, selvfølgelig også, hvis I kunne lide videoen, så endelig husk både at like og subscribe, og endelig prøve at tjekke en af mine andre videoer ud. Det kan være, at det også hjælper.